navn er Ole Petersen, og jeg er gravmester. Firmaet hedder C. Holbøl & Sønner, og jeg har været ansat siden 1980 med en lille fravær på 1,5 år. Her på stedet er vi i gang med at udvide Næstved genbrugsplads til mere moderne. Det er en ZX 350, og vi graver af og sorterer jorden ved det, at det er på jord fra gammel losplads. Fordelene ved 350'eren er rækkevidde, størrelse og stort set rækkevidde, når vi putter i sorteranlæg. Der er fordelen ved en Hitachi gravemaskine, det er dens hurtighed og hydraulikken.